Lad mig sende min højre ben frem. Sæt allerede modstand med min højre arm ned. Skubber ned mod knæet, sørg for at hoften er lige. Og jeg holder mig rank. Sætter foden ned, ruller ned igennem tæerne, fodsålen og halen. Skifter ben. Prøver ikke at skifte meget til side. Og skubber ned mod stangen og løfter op, så du løfter ved at korsettet. Virkelig hold dig rank. Hold siderne lige. Hold balancen. Rul ned igennem foden og træk den tilbage. Løfter foden op. Skubber ned. Holder modstand. Ruller ned igennem hele foden. Flytter over. Ruller op igennem hele foden. Og løfter op. Skubber ned igennem. Virkelig få modsætning på. Ruller ned igennem. Ruller op igennem foden. Skubber ned. Så det giver modstand, længde i taljen, længde i hele rygsøjlen. Ruller ned igennem foden. Hold dig høj og lang. Følg langt til at være hele vejen igennem. Skubber ned, virkelig giv modstand med din hånd ned på knæet. Og op. Hold højden, ikke nu at miste noget. Hold løftet hele vejen op igennem kroppen. På siden ser det nogenlunde sådan her ud. Holder højden, løfter knæet, skubber ned igennem, modsætter armen, kommer op. Hold løftet. Skubber ned igennem, ruller ned igennem hele foden. Gerne modstand. Ruller op gennem hele foden. Sæt hånden på for at give modstand. Hele tiden tjek din kropshånd og din alignment. Og skubber ned igennem. Fantastisk øvelse til at give awareness i hele din krop. For at få arbejdet hele vejen igennem, holde stabilitet. Og for at vise dig selv og dine kunder virkelig, hvordan du kan arbejde for at kan sætte for at løfte benene. Og holde den ranke hånd.